Yep. Hvad så? Danmark. Kan jeg se her. Mit navn er Claus. Mit navn er Bertram. Og det er Bertram og Claus' talkshow. Du skal ikke lave dagens stemme, Claus. Det er den eneste stemme, jeg har. Ja, det er fandme sagt. Men altså, vi har som sagt... Hvor der kommer hen, Claus? Mand, det er ikke engang mig, der har rørt det. Clown-fan. Og Det er noget derfor, jeg er klovn i serien. det vinder rimelig meget omvendt, når det er. Men altså, clown. Godt, det er fint nok. Altså, ja. Vi er faktisk lige begyndt på vores serie i dag. Og den serie, altså hvor vi er begyndt på det, det er jo mega fedt, som så. God aften, Danmark. Jeg ved ikke, hvad han har rådet. Nej, vi er som sagt bare for at underholde jer. Og det... Jeg kan godt se det. Flot. Ja, god med dig. Nej. Nej. Det der så er, som sagt, det er, at vi er for underholde jer. Men fint, lad os få fyret nogle jokes af. Lad os hygge os sammen. Hvad siger du, Claus? Kan du en joke? Nej, det kan jeg ikke. Jo, sig Jeg mig. kan en vits, sandvits. Det var jo bare helt vildt dårligt. Lad os høre. Jo, jeg tror jeg kan en. Nej, det kan jeg ikke. Hvad med den der kvinde og myren på stranden? De to med på stranden, og Ja, det der med, der var en, der kildede mig i nakken. Det er rigtigt. Den er lidt lang, men altså, hvis I forstår den, så er det nogen på sjov. Der var to myrer. De skulle finde en hule og spille kort i. Så går de ud på stranden. Så kravler de op. Først kommer de ind i en skov. Eller de ser en dame ligge med spredte ben. De går ind i en skov. Wow, siger den myr. Det er en flot skov. Den anden finder en hule. Så går de ind i hulen. Så sætter de sig til at spille kort. Lige pludselig er der en, der prikker ham i nakken. Så siger ham myren, der bliver prikket i nakken. Der er en, der prikker mig i nakken. Og den anden siger, der er også en, der spyttede mig i nakken. Kan du finde ud af, hvad det er, hva'? Ja, hvis jeg sad og hørte efter. Dum, mand. Jeg sidder ligesom og ser The Walking Dead. Ja, The Walking Dead kan godt blive... Den er fed. Vi sidder og ser den lige nu. Men altså, det er fredag. Hvorfor? Det er en genudsendelse. Det er en genudsendelse. Søndag 21:45 kommer The Walking Dead. Hvad? Hvorfor sidder du nu? Nej. Det er fed serie. Ja, vi kan sige, det var dagens vits i dag. Dagens sandwich. Og så skal jeg lige høre melodien til at gå ud. Vores dejlige kendelsmelodi. Vi ses næste gang, I ser os. For helvede!